det her vil være en af de argumenter, hvor Gud han selv taler, men han også siger, han sender ham selv. Men Gud, at Gud sender ham selv. Kan du se, hvad der står her, ikke? Det er vist den sidste del, ikke? Fryd jeg siger hans datter, se jeg kommer, siger Herren, på den dag skal mange folkeslag slutte. Der skal du forstå, at herskerens herre har sendt mig til dig. Hvem har han sendt? Hvem har herskerens herre sendt i den her sætning? Hvem har han sendt i den her sætning? Det eneste svar, du kan give, hvis du ikke tror på træenhaven, det er ham selv. Og det giver bare ingen mening, at Gud står som sig selv. Og det er derfor, at hvis du faktisk tager det gamle testamente, om du så er jøde, eller om du er kristen, hvis du accepterer det gamle testamente, så kan du ikke se på det, udover gennem en Trinitarian lens, ellers så vil du komme i modsigelser. Den eneste måde, du kan acceptere det gamle testamente på, det er, hvis du er Trinitarian. Det er, hvis du tror på træenhaven. Ellers så kan du bare ikke acceptere det.